så tager jeg hjem på lægen og ligger mig i seng. Min hånd ryger under dynen, og jeg finder min telefon frem. Jeg skriver til en pige, som jeg ved er lidt vild. Og jeg er en lille jækler med rammen. Jeg vil præcis som jeg plejer, for så rager det mig, for meget.